500 km. Ja, var det dejligt? Det er skønt. Det er endnu mere skønt, det er, når der står 0 på uret. Ja, du har stadig lidt over en halv time igen. Ja. Hvordan går det med armene og benene? Jamen, det hele går ondt, så det er fint. Men hovedet har det fint, eller hvad? Ja, ja. Jeg mærker først smerten i morgen, tror jeg. Ja, ja, ja.